Jeg kom rent faktisk som den første i dag. Du bor også fucking 2 minutter væk, ikke engang? Ja, jeg skulle ned og hente det i studiet. Ved du? Så er vi herhen, og så er det noget, jeg skal komme tilbage med. Eller til hans bil tilbage, for nogle af andre ved det også. Ja, men det var for. Jo. Det ikke er mit udstyrsmad. Jo. Ja, det ser ret ud. Det er blevet upgradet lidt, synes jeg. Det der køleskab. Du skal bare ikke fylde det hele, han er på gulvet. Vi prøver at se, om vi kan begrænse os lidt. Det er bare sådan, det kan være her. Fuck, der er mange til Jesse. Nogen skal have en øl med mig. Ja. Jeg har lige fået en på arbejde også. Har han ikke bare en bas med? Jo. Altså hvis han har givet at tage imod. Jeg tjekker, om jeg har en, der har et slægtskab. Har du ikke tjekket over? Ja, det tror jeg. Jeg har det ekstra. Fordi jeg har, nu har jeg min guitartaske med i dag. Men jeg havde tænkt mig at tjekke det, og så glemte jeg at tjekke. Har du ikke en guitar-taske? Det tror jeg sgu ikke. Altså... Du kan noget hele dagen, Nå, han arbejdede der? Nej. Nej. Han har ikke lavet en Bro! Prøv at høre, Kulle, han er fucking klar, når han kommer. Jamen er det ikke... Han skal bare have en bas med. Jeg bekymrer mig, han spiller jo med bassen. Når vi er i øveren, så spiller han jo. Han glemmer det jo nu. Han har jo ikke sin egen bas med. Og det ved jeg godt, han skal. Vi har jo et firma. Vi kan holde en julefrokost, for vi spiller til. En firma for os. I bruger hele firmakontoen bare på julen. Fuck! Jeg synes godt, det kunne holde en firma. Det er bare ærgerligt, at vi ikke har så mange penge i firma. Jeg tager lige præcis I lige må så gerne stort gå og som spille til min familiejulefrokost. I skal bare gøre det gratis. Det gør vi ikke. Er der bajer? I må Er der gerne... bajer? Så går vi godt. Det kan godt være. Hvis vi kan få mad og Hvis øl. der, Det kan I godt. hvis der er mad og drikke, så Det kan I godt. kan vi sagtens. Der kan godt være mad og drikke op. Jeg tror lige, jeg skal runde med resten af familien først. Og så kan vi bare akustisk sætte uden for mig, ikke? Jo, det kan jeg godt. Altså jeg dukker bare op. Sådan Du er ingen forudset med sin udfordring. Nej, fordi det der akustiske sæt, der skal jeg lave meget mere. I hvert fald ved det her... Nej, jeg skal ikke bare spille her hele vejen igennem. Hvis du skulle spille julesættet. Ja, Jeg kan tage banjo med, og så kan jeg spille Søren Banjo. Nej, jeg kan godt lide banjo. Intet helt til banjo. Så banjo-mus er en forfærdelig sang. Reklame for CS. Sponsor, please. CS sponsor. Jeg har også CS sponsor. Kan det ikke blive sponsoreret af Nike dametøj? Jo, det kunne faktisk være fedt nok. Det er bedre end Nike ingen tøj. CS. Jeg kan nu godt lide damer i Nike ingen tøj. Fuck, det var klogt, den her joke. Prøv lige, det er sponsoreret af Nike dametøj. Og så andre CS, så lever man livet. Nej. Åh. Ja, det ved jeg godt. Da jeg sad med den, der rød den af hernede bagpå. Vi rører op i den der. Så er det i hvert fald en sang, man kunne genkende med. Var det det?
så bare stå. Ja, så må man bare løbe. Okay, så smider I alle ud, og så tager dem ind og tjekker billetter bagefter? Nej, vi tjekker bare billetter. Okay. Ja, ja. Vi skal lige have lyd i gitaren. Der er et eller andet galt. Men så kører vi første halvdel af Lysen. Så kører vi første halvdel af Lysenborg. Wilhelm, du har skruet ned for Jeg ved ikke, bogkortet, om du er i gang. kom til flytte for jeg ved ikke, Det er den, der feeder. Jeg ved det heller ikke selv. Så måske kommer det. Det er så fint. Ja, det må man gerne. Det er der jo ikke noget i. Hvor man har dit kabel hen, Asger. Det kommer ikke. Bare læg det over på det. Det der, han siger, han er træt. Jeg ved ikke, hvad der Imens de planter sig og gror, spreder liv. God koncert, gutter. Ja, Held og lykke. Vi glæder os. Sådan der. Så skal vi have sejrscirkel. Er der nogen, der slukker det store lys derude? Det kan de ikke noget. Bare fordi det er lidt fæsen til spil. Så selvfølgelig ikke taget noget vand med. I forhold til det, vi snakker om, i forhold til det, vi snakker om, i mindst skal du ikke stramme. Fucking hype, fucking hype. Hvorfor gør vi det her? Hvorfor gør vi det her? Vi bliver ikke præsenteret, jeg har slukket det forreste lyssted. Ja tak, okay. Er vi hype? Råber vi hej, mand? Hype, ja det gør vi fandme. Hvornår råber vi det? Er I klar? Det går fandme godt der. 3, 2, 1. Hype man! Yeah, baby! Er du klar? Du går ind og åbner. Så er det god tid. Bare gå ind, og så begynder du bare at spille, og så trækker folk op. Så lader man lidt spille lidt folk til noget. Frem, der står lige nu.
i Valders Musikcafé. I må gerne trække tættere på og komme helt frem til scenen. Vi hedder Røst, og vi har glædet os rigtig meget til at spille for jer. Den første sang her, den hedder Væk mig op. Nu er det faktisk blevet tid til noget helt specielt. Vi skal nemlig spille en helt ny sang for jer. Den her sang, den handler om faktisk sådan noget som jer, der er mødt op nu. Sådan nogle rigtige hype mans, der støtter os og gør, at det er mega fedt at komme og spille koncerter. Og så handler den faktisk om, at ens hype man er død. Ja. Den her sang, den hedder Hype Man. Din hype man, han er død. Hængte sig i gården, hvor han skød livet ud som et ukrudtskud. Oh yeah. Men nu laver du buketter af de blomster, der vokser her for foden af et træ. Men du kan aldrig få ham tilbage. Han var din hype man. Han var din hype man. Din hype man. Din hype man, for fanden. Din hype man, han er væk. Det eneste minde du har, den seng der fuld af jord. Fra der var hype man nu bor. Oh yeah. Men du smider den ud, så han ligger i vinduet. Hvor han bruger hans knogler som plantejord. Han var din hype man. Din hype man. Din hype man. Din hype man, for fanden. Valders Musikcafé, fordi vi simpelthen så godt kan lide jer, og I er de bedste hype mans vi kender, så vi gerne have jer til at synge med på det her omkvæd. Det er rigtig simpelt, hvad lærer det nu? Han var din hype man. Han var din hype man. Din hype man. Din hype man. Og så er det her. Han var din. Han var din. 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 Okay, endnu højere. Han var din. Han var din. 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 Valders Musikcafé er klar til at gå amok. 1, 2, og 1, 2, 3. Han var din hype man. Din hype man. Din hype man. Din hype man. Og man vil gerne hoppe. Han var din hype man. Din hype man. Han var din hype man. Din hype man, for fanden. Han var din hype man. Din hype man. Din hype man. Din hype man, for fanden. Tak skal I have. Vi hedder som sagt Røst. Og nu er der sket det, at vi er nået til vores sidste nummer for i aften.
Men bare rolig. For når vi er færdige, så kommer der til at være et kort changeover. Og så spiller Efterår bagefter. Og de er mega fede, så bliv og hør det. Den sidste sang, vi har til jer, det handler om sådan nogle trælse typer, der kun tænker på sig selv. Sådan nogle rigtige egoister. Den her sang, den hedder Egocentriker. Du er så skråsikker, stikker i vejret ligesom solsikker. Du har altid haft næsen i sky, når du står og kigger ud over byen. Du er så selvbevidst, forfængelig som en rosenkvist. Har altid været bedre end mig, når du sprang kolleger ned ad vejen. Gå efter guldet, du ved hvad du skulle. Du giver mig en lodret ordre, for du har en plan, en mission med dagen, og skal være sikker på at du når det. Men jeg siger nej. Dit ego er for højt og kan ikke komme ned. Jeg siger nej. Det hænder mile her end at blive, for du er en egocentriker. Du er en egocentriker. Og du er så skråsikker, ved hvordan hele landet ligger. Du mangler det noget, nej, for det går jo altid din vej. Du er så selvvisk, tænker kun på dig selv til sidst. Du har aldrig været nede på jorden, du er alene som en eneboer. Når du går efter guldet, du ved hvad du skulle. Du giver mig en lodret ordre, for du har en plan, en mission med dagen, og skal være sikker på at vi når det. Men jeg siger nej. Dit ego er for højt og kan ikke komme ned. Jeg siger nej. Det hedder at blive herinde og blive, for du er en egocentriker. Du er en egocentriker. Ja. Ja. Ego. Ego. Ego, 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 ego. Tak skal I have. Vi hedder Røst. Kan man finde jer på Spotify? Ja, men det er Spotify dårligt. Fuck Spotify! Boycott Spotify! Fyld os på banen. Er det mig?
Robin. Ja. Tilfreds. Tilfreds. Ret tilfreds. Selvom det var lidt lortet, at de ikke var nogen lysmand. Ja. Men jeg synes stadigvæk, det gik godt taget det træk. Alt er Og nu skal jeg lave lys på efterår. Hyggeligt. Så. Skal vi det? Ja. Det har jeg lovet. Det starter med